Så er det ved at være tid til at få afklaret Herlev Figurløb 2015. Hvem har vundet? Det finder vi ud af onsdag den 2. lige i forbindelse med klubaften, som i øvrigt handler om Codex. Men lad os kigge lidt nærmere på Herlev Figurløb 2015. Der kom en masse figurer ind. Her viser vi dem, og få kommentarer til dem. Dette er en julesok indsendt af Pia Larsen. Juryen mente, det lignede noget andet, men det er en julesok. Her har vi så en slikkepind indsendt af Per Bjørn, og nuser indsendt af Karen Lis. Vi har også fået indsendt en væltet snegl, der er væltet helt ud af kommunen fra Lone Rasmussen, og Heidi Wagner har lavet denne skøjte. Flere gange undervejs blev hun spurgt, om hun havde brug for hjælp til at finde vej, men det lykkedes hende at lave denne skøjte. Så er der også kommet en øgeørn, der er sendt ind af Henrik Slot, og en pistol, der er indsendt også af Henrik Slot. Det er sådan, at ved enhver prisuddeling er der en jury, og juryen bestående af Henrik Slot har udvalgt 4 nominerede. Her lyder så en trommevirvel. Ja, sådan lyder en trommevirvel. Og de 4 nominerede, det er Nuser og Skøjten. Og nu bliver det rigtig spændende. Hvilke andre er blevet nomineret? Kan I holde det ud? Kan I holde det ud? Jo, det blev den væltede snegl og pistolen. Det er simpelthen så spændende, hvem der bliver vinder af dette. Det bliver alt sammen afgjort onsdag den 2. september. Kom og vær med, der er kæmpe præmier. Det bliver simpelthen så godt. Det gælder bare om at møde op. Sidegevinsten er, at man også kan få lov til at snakke om Codex i klubben. Kom og vær med. Vi ses.